med dig. Kom så ind med din dumme køler. Kom så kom ind med dig. Så ind med dig. Nu spiller vi vand af det hele. Nu skal vi lige have en stol væk. Du vil kun have en stol. Ja. Og hvad så med Freja, siger du? Det finder vi jo lige om lidt. Jeg tror, jeg lige sætter den. Ja, Freja! Nu kommer du her. Jeg lige tager det vand Nu der. tager det vand der. Og så er det med det nede, du. Nej, Freja, nu ikke kravle op i vandet. Freja! Freja! Nu kommer du herhen i en dumme køler. Jeg går ud fra, at du har... herhen. Kan du komme herhen, så passer vi på vandet nu. Så, nu sætter du det her. Kom så sæt dig ned. Kom så sæt dig ned. Nu breder vi tæppet ud. Ja. Og man skal have sige på. Velkommen til. Tak skal du have. Og værsgo at sidde ned. Jo, tak. Jarni, brug... Og det var det trick senere. Nu hold nu kæft! Nu hold nu kæft! Så. Ja, senere skal vi se Jarni udføre hundetricks sammen med hunden Freja. Men allerførst skal vi måske lige vie et sekund til at høre, hvad der egentlig er gået forud for, at Freja er blevet, som hun er. Ja, det er du nok interesseret i at høre om. Ja, det... Ja, det kunne forestille mig, at du er interesseret i at høre om. Så Det er det, du garanteret interesseret i at høre om. i en eller anden forstand er jeg i hvert fald, Ja. Det er de jo alle sammen. Ja. Før hed Freja Torben, Ja, det var Torben. og var ganske almindelig menneske, og din bror. Ja. Ikke? Jo. Men så sker der det tragiske for 9 år siden. Nej, Nå, ikke for 9 år siden. Dengang han var 9 år. dengang han var 9 år. Okay, Ja. ja. Det er ikke altid, jeg lige har forstået, Nej. hvad det er, du har fortalt mig i telefonen. Nej, Det er en svær dialekt. det er en svær telefon. Freja! Kan du så komme herud? så kan du også... Apport! Freja! Du er simpelthen nødt til lige at få... Kan du så komme herud? Også fordi, at det her Sæt den i din skegehund. det er dyrt udstyr, vi har her med mikrofoner og det hele, ikke? Ja, Freja, kan du så komme herud? Der er hundekiks. Freja! Så er den gal. Der er hundekiks. Nu løber han efter sin egen hale. Freja løber rundt Det er der efter sin hundekiks. hale nu. Se her, Freja, der er hundekiks. Eller det som... Der er hundekiks. Kom så. Ja, hent den. Torben løber rundt Så efter kan vi snakke lidt. sin røv, kan man også sige. Nej, Det, der sker... Ja, jamen, du må hellere fortælle det. Da Torben er 9 år. Da Torben han er 9 år, der har han en hund. Som han har haft siden han var 2 år. Ja, Som hedder Freja. som hed Freja, ja. Og dengang han Og der snakker vi altså en fuldstændig normal hund, fuldstændig normal hund. som havde været hund Det siden... var en labrador. Ja. Så dengang, hvor Torben han blev 9 år gammel, der har min fatter, han har fået nok af den gamle køler. Ja, For den går jo konstant og roer i hans ting. ja, Og laver numre ja, med min fatter. ja. Så en dag, så tager han en øks. Og så kløver han af hovedet over den. Så tager din far øksen og simpelthen hugger hovedet af Freja, Ja, først så giver han en gift. Og så kløver han af hovedet over den. og så kløver han hovedet på den, ja. Og det var der, hvor han blev skør. Så tror han var Freja. Ja. Kom herud, Freja. Nu sætter du den i. Og siden den dag, så har jeg sgu passe på ham. Så har du Så haft jeg ham tog som den med hund. ham. Uha. Så nu med det der nu. Kan du så komme væk? Kan du så komme væk? Freja. Ja, Den frække hund. ja. Han vil hele tiden kravle op på mig. Hvilken hundetype er Freja? Ja, det er vi tit prøvende at spekulere på. Ja. Og det er nogle frem til, det var jo en labrador til at starte med. Ja, Men det er det ikke længere. det er det ikke. Nej, det er det. Nej. Det er vel... Det ved jeg fandme ikke. Det ved du ikke rigtigt. Nej. Hvad? Nej, der er han min hund. Og det er en hanhund. Nej, det er en hundhund. Når det er en hundhund. Ja, det er Freja. Det er Freja, ja. Det er Freja, der er en hundhund. Nu skal han have en god ved. Nu kan du se, nu er han sulten. Ja. Nu er han fandme blevet sulten. Kom så, kom her, Freja. Hvad? Se, nu skal du se her. Ja. Kom her. Kom her. Tag godbiden. Kom her. Kom her. Og nu ser han helt aggressiv. Kom her. Det er en københavner. Nej, det vil du godt have. Nå, der er ikke helt styr på... Nej, den skal man lige træne, den Den der. er lidt trænet, den der, ja. Det er lidt inspireret af Kvik fra Matador, kan jeg næsten forstå. Ja. Der er flere gode billeder Der er flere der. gode bidder. Men du har nok set flere kunstnere. Det kunne du men. Ja, jeg kunne godt tænke mig at se nogle af Skal vi om og vise? de rigtige kunstnere der, ja. Så, kom så her. Kom så her. Ja. Så, kom så her, Freja. Herud, sige. Det kunne være, at vi lige skulle sætte noget musik på. Ja, det kunne vi godt prøve. Jeg tror lige, vi sætter noget hyggemusik på. Ja. Så, kom her, Freja. Herud, så får du en god bid. Så, kom så, Freja her. Så, ja, det var godt.
så skal vi se her. Nu, så kommer vi herover, Freja. Så er vi klar. Freja, så kommer du, så springer du igennem og ringer, hvis du kan springe igennem ringe. Nej, Freja, du skal ikke lugte til det nu. Du skal ikke lugte til det nu. Nej. Hvad er det, der sker der, Jarni? Det er, at han har lugtet til mine testikler, det vil ikke have. Nej, okay. Vel? Nej. Fordi det gør han til daglig, det gør han ikke til fest. Og lige nu der er et fest. Ja. Så igennem ringe, det er flot. Og så er alle, hvad du gør. Ja. Kom så, ind i ringe. Ja, det er godt. Det går Freja. Så, op igennem ringe. Og ud af. Det var igennem ringe. Ja, man kan sige, det er ikke helt ubesværet. Nej, og det er noget af det, han kan. Det kan også. Det kan være, at du lige vil tage plads og lige at svare på en enkelt ting, før vi siger tak for nu. Ja. For jeg er da egentlig interesseret i at... Så sidst vi ned, så kan du få lidt at drikke. I lige at Du høre, kan lige få lidt at drikke. hvordan jeres omgivelser har reageret på det skift, der skete fra Torben til Freja. Ja. Hvordan har det været i Løgstør? Der har ikke været noget. Der har ikke været noget? Nej, der har ikke været noget. Nej, der har slet ikke været noget? Nej, de har reageret fuldstændig som normalt. Der har ikke været noget. Så, Freja, nu skal vi til hjemme. Okay, der er det ikke rigtig, Freja. Ja. Nu skal vi til hjemme. Tak for nu. Det er jo hyggeligt at være på besøg. Det vil han ikke have. Nej, okay. Det vil han ikke have, det. Nu skal vi... Ja, nu går vi, Freja. Det troede jeg egentlig ikke, at... Nej. Nu går vi, Freja. Nu er han blevet Freja. Nu er han Freja rolig nu. Nu er han blevet sur. Ja, du kan bare lade de ting der stå. Freja, kom så her. Kom, nu går vi hjem. Tusind tak, fordi I kom. Kom her. Jeg tror lige, vi hopper lige til noget andet.